Her står jeg med vores Isabella stoletaske, og den er faktisk beregnet til, at man kan have to stole i en taske her. Så beskytter man jo stolene, hvis det har dem i garagen på sin autocamper eller i magasin på campingvognen. Den måde, som sådan en stoletaske her, den fungerer, den har to bærestropper her, men ellers har den bare en lang lynlås her, som vi lige åbner. Og så herinde i, jamen der er den faktisk delt op i to rum, så du har, så stolen ikke ligger og gnider sig op af hinanden, når man transporterer dem. Så vi kan lige tage den første stol her. Lægger vi lige ind i her. Sådan her. Sådan. Så tager vi den anden stol. Klapper vi lige sammen her. Sådan. Og så sørger vi lige for, at vi har det her skillerum imellem stolene, så vi beskytter dem. Sådan her. Og der kan I se, der er god plads, så det var ikke ret svært at få i. Det kan man hurtigt klare. Så lyner man ellers limlåsen til her. Og så har man sine to stole her, som man let kan tage med eller opbevare i sin garage eller i magasin på campingvognen. Og over skulderen her, jamen, så kan man sagtens let have to stole med, hvis man skal have med et eller andet sted hen.